I dag der skal vi finde forskriften for en lineær sammenhæng, og det gør vi ved at... Først tegner vi et koordinatsystem, og det her koordinatsystem, der har vi 2 punkter i vores graf. Og det vil vi vil så senere få oplyst, hvad de her 2 punkter er. Og de her 2 punkter, de kan skrives op som x1, y1, det er vores første punkt. Og vores næste punkt vil være x2, y2. Og det vil være vores næste punkt. Så det er meget vigtigt at slå fast, at x1 og x2 ikke er det samme, på grund af at det er 2 forskellige tal i koordinatsystem. Så når vi har fundet frem til vores x og y-værdi i vores koordinatsystem, kan vi senere finde a og b. Og det gør vi med den her linje. A er lige med y2, som vi har heroppe, lige der, minus y1, som vi finder deroppe, og dividerer med x2 minus x1, som vi også finder heroppe. Og så når vi har fundet vores a, så kan vi senere finde vores b. Man kan ikke gøre det omvendt, fordi man skal have a'erne ad. Skal vi starte forfra? Nej. Vi skal have fundet a, før vi kan finde b. Og for at finde b, der skal man sige y1, som er tallet heroppe. Og det minuser vi med vores a, som vi har fundet her. Og det bliver så ganget med x1, som er tallet heroppe. Og det vi så skal bruge alt det her til, det er til sidst at finde forskriften for en lineær funktion. Altså y er lig med ax, a som vi finder her, plus b som vi finder her. Ja. Og jeg skal så bevise de her formler og forklare, hvordan vi kommer frem til dem. Som Julie sagde, så har vi 2 punkter på en graf i koordinatsystem, x1, y1, x2 og y2. Og de har jo en formel for sig, som er ax1 plus b lige med y1 og ax2 plus b lige med y2. De 2 formler her, dem skal vi bruge til at bevise. Vi skal reducere dem med hinanden, og så forhåbentlig komme frem til et rigtigt resultat. Vi skriver der op for at udligne det med hinanden. ax2 plus b minus ax1 plus b lige med y2 minus y1. Og det er jo så y2 minus y1, fordi at vi rykker y over på den anden. Ja. Så hæver vi parentesen. Håber ikke, det skal skrive. Så vi hæver parentesen, og så skal vi se at reducere. Så kan vi jo fjerne b'erne. Vi har en plus b og minus b, og de går i et med hinanden. Så har vi ax2 plus ax1 lige med y2 minus y1 tilbage. Og så vil vi meget gerne have de her x'er til at stå alene. Så det vi gør, det er, at vi simpelthen splitter x og a ad ved at sætte a uden for en parentes og sætte x'erne inden i parentesen. Og grunden til, at der ikke står 2 a, for det tænker man jo umiddelbart, fordi der er 2 a'er, det er, at fordi hvis vi sætter 2 a foran her, så vi regner parentesen, og så vil vi få 2ax2. Og så vil vi jo ikke være reduceret på nogen måde overhovedet. Så vil vi bare lave en ny linje. Så vil vi jo gerne have x'erne herovre på den anden side. Det gør vi ved at sige x2, eller dividere
x2 plus x1 på begge sider. Undskyld. Det er mig, der fumler. Det skal så minus her. Sorry. Okay. Så giver det mening. Minus x1. Det her, det går udligner hinanden. Og så har vi a lige med y2 minus y1. x2 minus x1. Og hold da op, hvor det ligner den der fine formel, vi havde. Det var så bevis. Og det er jo et lille a. Et lille a for a. Så skal vi bevise b. Og det er meget mere enkelt. Vi tager en af de to formler, vi har heroppe fra. Det er underordnet, om du bruger ax1-formlen eller ax2. Men vi bruger lige ax1. Så vi kender a, vi kender y. Det vi gerne vil vide, det er b. Og for at finde ud af, hvad b er, så må vi isolere det. Så b kommer til at stå alene. Og så står der y1 minus a gange x, eller ax. Og det var jo sådan set beviser på dem begge to. Og det går op. Ja. Så skal jeg så finde et eksempel ud fra det, Julie har skrevet. Og så skal jeg jo finde to koordinater. Så kan vi for eksempel sige 5,7 er det ene, og 13,8 er det andet koordinat. Så 5 det er lige med x1, 7 er lige med y1, 13 er lige med x2, og 8 er lige med y2. Så skal vi så bare sætte den ind i ligningen herover, de her to, for at finde a og b. Så det gør vi så. Så siger vi a lige med y2, som er 8. Så siger vi minus y1, som er 7. Divideret med x2, som er 13. Minus x1, som er 5. Og det giver så 0,125. Og det var så a. Så skal vi finde b. Så siger vi b lige med y1, som var 7. Så siger vi minus a, og det var så det, vi fandt herovre, som er 0,125. Så siger vi gange x1, som er 7. Men det var 5. Det var 5. Sådan der. Og det giver så 6,375. Og så skal vi bare sætte den i den endelige ligning, som er y lige med a, som var 0,125, x plus b, som var 606,375. Sådan der. Done!